Så har jeg lige sendt nyhedsbrev og velkomstbrev ud til alle deltagerne på vores skriveskole, som starter nu her i august. Det er det 5. hold, siden vi startede i maj 2015, og det kommer til at køre i 26 uger frem til december. Det koster 1.500 kroner, og der er stadigvæk ledige pladser, hvis du skulle have lyst til at være med. Man får rigtig meget for pengene. Man får blandt andet Søren og jeg, som hjælper jer fra idé til færdig bog på et halvt år. Udover at du får vores skriveskole 26 uger, så får du også den her bog fra ord til bog. Lige så snart jeg har modtaget din bestilling, så sender jeg den med Post Danmark, eller PostNord hedder det nu her. Og så kan du bruge den til at læse i, mens vi gennemgår de 26 ugers indhold på skriveskolen. Jeg håber, du har lyst til at være med. Gå ind på forfatterskabet.dk og meld dig til, så sender jeg bogen i dag.